er næsten smadret. Her er en fiskevogn. Jeg sidder fast med den. Ja, sådan der. Kan jeg ikke. Det kan jeg. Sådan. Okay, så maser jeg mig bare selv. Jeg ved ikke, om man kan se det, men når jeg tager fat i ting, så kommer der sådan en hånd. Jeg ved ikke, om man kan se det på det der, om den også filmer det, men det tror jeg, den gør. Jeg er ikke sikker. Nu har jeg sagt bare, at der kommer sådan en hånd, når man tager fat i noget, for eksempel som den her. Den kunne godt ramme taget. Jeg kan få det der til. Okay, sådan der. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Det tror jeg var nok. Er det der også sådan en? Jeg tror, det er lattergas måske. Der kejler. Der er kost. En hård kost. Ja, og jeg har åbnet porten. Hov. Hvad er det? Så lige endnu en af dem her. Men kan man egentlig køre den der? Nej, jeg kan tage den. Den går lidt i stykker. Men det kunne ikke.